Ikke til YouTube kanal 2018. Her har vi de nye Lint. Og Nordjysk Jernbane også tog til Aalborg. Og den er til Aalborg. Det er sæt nummer 4. Er de nye Lint nummer 4 mødes med er de nye Lint nummer 10. Den ene til Aalborg, den anden til Skagen. Nummer 10 til Skagen og den anden derover nummer 4 til Aalborg. Så kører de nye Lint nummer 10 til Skagen. Og tusind tak fordi du gad så med på min YouTube-kanal i dag. Og så nummer 10 er de nye Lint til Skagen. Mit navn var Dag Hegaards Tognal. Husk at give denne video like her fra Stendal Station over 2018. Ellers så ses vi bare i en anden video. Og ellers så må du holde øje, hvor jeg er henne næste gang. Vi ses næste gang. Mit navn var Dag Hegaards Tognal her fra Stendal Station over 2018.